Ja. Hvad er det? Ja, men lige... Det havde det. Når man viser noget. Okay. Dokumenterer hvordan... Viser hvordan man får batteriet ud af 5%, ikke? Så det... Kommer på dit der. En sidste ting. Kom. Okay. En sidste ting. Skal det være vigtigt? Skal det betyde noget? Nej, det er bare. Fuck dig. Ja, nej, det var en sidste ting. Men det. Jeg elsker dig, Michelle. Nej, det var ikke det. Jeg skal have en ny mobiltelefon første dag. Mhm. Første dag. Ja, første dag, 3 dage, 2 dage.